Hvad så YouTube? Markus her. Vi kørte lidt asfalt i dag ind i København. Det er altså bare blevet lokalt det her, må jeg så lige sige. Det er lige næsten ved Børsen der, så det skulle godt nok. Håber I vil følge med, så bliver det bare pisfedt det her, mand. Hvad så lige, mand? Så skal du lige huske at hilse og sige hej jo. Jeg har fået lov til at tippe mine damer her, og nu sneer det. Skide godt. Det er fedt det her. Februar måned. Vi er med igen. I've heard stories of distant lands, realms I long to reach. Your voice, it beckons me to go to worlds unexplored, to leave behind my home. Hvad så alle sammen? Er du et dejligt vejr vi har i dag. Det er 9 grader udenfor. Vi er i februar måned nu, så det er på vej opad. Jeg er super glad for, at de har taget så godt imod min anden video, eller min første video af livet på øen, jeg lagde op. Det er super fedt. Og det er en meget ny serie for mig det her, så vi må se hvordan det går. Indtil videre synes jeg det er meget sjovt. Jeg gør det for hobbyens skyld. Jeg er i hvert fald super glad for at I vil følge med. Det er der stor pris på. Så vil jeg lige sidde og nyde solen lidt. Yeah man.